parlament, sådan at Danmark skal blåstemple Dan Parks til tider, hvis man kan tale om nogle ting, der er diskriminerende og racistiske, så er det jo noget, han er blevet dømt for i et andet land, i et naboland, i Sverige, og det er jo noget, som den danske regering overhovedet ikke har nogen respekt for. Hvis mine argumenter var lige så dårlige som dine, så tror jeg, jeg er blevet sparket ud af partiet, og jeg kan ikke forstå, hvorfor du ikke er blevet fyret endnu. You little stupid ass bitch, I ain't fucking with you.